Ja, Torben, skal vi ud og samle bær? Jamen, jeg hader at være i haven. Nå ja, men sådan er det. Skal vi også samle bær herovre? Okay. Der har vi brumbær, Torben. Jeg tror, de her er rigtig modne. Det tror jeg også. Jeg tror, det er himbær. Njam, njam, njam. Torben. Okay, jeg tror, de her er rigtig Ja, modne. lad os samle nogle brumbær. Nu skal vi også se, om repsen er modne. Ja, men se lige. Ja. Hvor mange bær jeg har samlet. Ej, hvor er du dygtig, Torben. Hvor er du rigtig dygtig. Kom, lad os gå og finde reps. Torben, tror du, repsen er modne? Ja, jeg elsker visne reps. Ja, lækkert. Visne reps. Nom, nom, nom. Nam, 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 nam. Nam, nam, nam. Meget nam. Jeg tror ikke, repsen er modne. Nå, Torben, er du tilfreds med de bær, du har fundet i dag? Ja, jeg skal sove på en seng af bær. Eller hvad skal jeg?